Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Bifrost-serveren. Så, lad os se, blev nogen af dem der til kyllinger? Det gjorde det. Hej med dig, lille ven. Ja, du smutter den vej, okay? Og der er også en derude. Lad os lige prøve at se. Hej, ja. Fik jeg den? Nej, det gjorde jeg ikke. Hvordan døde den ikke af det? Nå, okay. Hej med jer, velkommen tilbage. Tak for jeres meget positive feedback på den første episode. Det er jeg rigtig glad for. Jeg vil lige se, om jeg kan få et kyllingehoved. Det kunne jeg ikke. Jeg tror faktisk, jeg har fået et. Vi har jo en ting her på serveren, der gør, at når man slår monster ihjel, så er der en chance for, at de dropper deres hoved. Og det vil sige, at så kan du så tage det på, eller du kan gemme dem, som du har lyst til. Men ja, det her, det er så kyllingehovedet. Det ser weird ud. Så jeg har fået den en gang. Jeg vil bare lige lave en fjollet start der. Okay, vi stiller det bare her for nu. Jeg streamede en lille smule herinde, og jeg har spillet lidt uden at optage, så der er sket en lille smule mere. Her, det var her, vi sidste gang stillede vores kiste, man var skrammel i, og en ovn. Siden da har jeg så været ned og skaffet nogle få diamanter og lavet en enkelt diamanthakke. Med den hentede jeg noget obsidian. Og så har vi jo de her sugar canes og nogle. Jeg har hentet nogle køer deroppe, som jeg så har breedet, og så har jeg nok til at lave et enchantment table. Og så har jeg så fået enchantet mine ting til level 1. Så jeg har level 1 enchants på alle mine ting. Sådan. Lige så vi kan breed dem her igen, det kan vi godt. Ja, I larmer, jeg ved det godt. I må lade være med at larme så meget. Det er ikke okay, I larmer så meget. I skal være stille. Ja, det kan de ikke finde ud af. Nå. Lad os se, hvad jeg har ellers gjort. Lad os komme ud herfra. Farvel med jer. Jeg har lavet en lille kyllingeting her. Jeg fandt nogle æg, så stillede jeg nogle cobblestone her, og en hopper, som kyllingen så stod på, og så fik jeg en kylling, som så har vokset op, og den har så lagt æg, og så de æg har jeg været herinde, hvor jeg har hoppet herop, og så smidt æggene på den der, så falder kyllingen derned, og så er der så blevet flere, jeg tror, der er en 6-7 stykker dernede nu. Så jeg lige lægger æg, og jeg får æg på den der måde, det er rigtig fint. Jeg har lavet et lille område med hvede. Jeg har sat min kaktus op. Sugarcane dernede. Jeg fandt nogle pumpkin seeds og nogle melon seeds, jeg har sat op. Så har jeg lavet en portal til den nether, men der skal vi ikke gå igennem, fordi den linker op til en af de andres portaler. Så har jeg en lang løbesud her tilbage, så jeg skal skaffe noget mere obsidian, og så skal jeg have linket min portal rigtigt i nether til den her. Ellers så har jeg kævet en lille smule. Som sagt, for at finde nogle diamanter. Og hernede har jeg så fundet, der var en, hvis vi prøver at gå herover, der var den her skeletspawner, som I måske kan huske, der er herinde. Der er så gravet rummet ud, så det er 9x9 med den her i midten. Og jeg vil så lave et eller andet med, at når jeg er i nærheden af den, så skal de spawn blive skubbet et eller andet sted hen. Jeg lavede først den her tunnel her, der går op og ud heroppe. Jeg kan lige prøve at løbe op og kigge. Den kommer ud her på græsplænen. Og så tænkte jeg, så kan jeg bruge den til at komme ned til spawneren. Men da jeg så, hvor højt op i verden spawneren var, så tænkte jeg, det kan være, jeg kan lave det om til, at jeg, når jeg bare er i mit storage rum, eller mit opbevaringsrum, eller hvad man skal sige, så kunne spawneren måske være aktiv. Så lige nedenunder den der blok der, lige der, der er spawnerrummet, og spawneren er lige hernede. Så hvis vi prøver at fjerne den her, så kan I se, at lige her er spawneren. Så vi er her. Så hvis jeg er heroppe i det her rum, jeg så gravet det lidt ud, så kan vi aktivere spawneren. Så det tænkte jeg, at hvis jeg nu graver det her noget større, så kan vi stille nogle kister og sådan noget op, i stedet for at det hele står deroppe på gulvet. Og så har jeg så lavet en vej herned, så vi kan komme herned. Så jeg tænker, at hvis vi nu får de der skeletter til at spawne, og så skubber dem herover og op, så kan vi få dem til at falde ned måske, så de ender herover. Så den her del af herovre, det kan være ligesom, hvor vi kan stå og få XP, og så kan vi så have kister og sådan noget her. Det ved jeg ikke helt endnu, hvordan jeg vil gøre. Men jeg vil bare lige vise jer, hvor langt jeg er kommet, og så kan vi prøve at se på, hvad vi finder på i dag. Og nu regner det. Det er rigtig fedt. Så er det et godt tidspunkt at lave et klip på. Jeg har fået gravet ud noget mere her nu. Jeg tænker, jeg vil skubbe skeletterne herover. Jeg har også gjort det her rum heroppe lidt større. Jeg har fjernet den trappe, der var op herovre før. Så nu kan man kun komme ind og ud der. Og så tænker jeg, at skeletterne, spawneren, den er der nedenunder. Så de skal nok lande her et eller andet sted. Her er jeg så gravet ned.
Så kan vi se, hvis vi hopper herned, så er vi hernede. Så hvis jeg nu putter noget vand ud herover på den her måde. Sådan. Okay, så løber det hele vejen herover, og så skal vi så have det her væk hele vejen hen. Og så skal vi have en vandspand i hver ende. Bup. Bup. Og så skal vi grave ud her. Lad os se, hvor langt ind det går. Det går her ind til. Okay, hvis vi nu tager den lidt længere ind hertil. Okay. Så hvis jeg så tager den her op. Vi skal have dem til at falde ned og lande derop. Lad os prøve at se, hvor det er henne. Jeg prøver lige at svømme derop. Se, dernede er hullet. Så hvis vi nu graver op her. Jeg kan høre mine køer, så jeg ved ikke, om de er lige her ovenover, eller hvor de er henne. Men hvis vi nu får dem til at svømme op her, og så over to blokke, og så falde ned og lande på den der blok. Og så kan jeg ligesom lave et eller andet holdesystem af en eller anden art, så jeg kan stå og smadre op deres fødder, eller... Det ved jeg ikke helt endnu. Men det her, det er Y57, så hvis jeg skal dem til at falde 20 blokke, så skal vi op til 77. Lad os prøve at se, hvor højt det er heroppe. Om det er omkring 77. Det er heroppe omkring. Det kan være, det kommer til at stikke op, det ved jeg ikke. Se, det her det er 69, så kommer den til at stikke op og så gå ned igen. Det vil jeg faktisk helst ikke have den gør. Så det kan være, de skal falde igennem en lava blade eller et eller andet. Eller så skal jeg bare slå på dem flere gange. Det ved jeg ikke. Det gør måske heller ikke noget, jeg skal slå på dem flere gange. Jeg har bare ikke lyst til, at den skal stikke op af jorden. Så jeg tror, at jeg vil... jeg tror, jeg vil prøve at se, hvor den her den går hen, hvis jeg graver op. Og så går den der vej. Hvilken vej er det? Det er mod syd. Jeg kigger her mod syd. Så hvis vi får den til at gå mod syd, to blokke. Og så se, hvad der sker. Jeg kan høre køerne heroppe. Okay, de faldt ikke ned. Det er altid noget. Lad os prøve at se, hvor vi er henne. I forhold til køerne. Og vi er lige her, okay. Og så skulle den mod syd. Og det vil sige, at den skal ned her. Og så burde vi falde ned og lande på den der blok. Jeps. Okay, så skal jeg bare grave det der ned. Så skal jeg have puttet vand ind og sådan noget. Det vil jeg gå i gang med. Så skeletterne de spawner her, så bliver de skubbet herind og herind. Det vi så skal gøre, det er, at vi skal, vi skal tvinge dem til at svømme op her. Og det gør vi ved at have en vandkilde i hovedhøjde her. Det vil sige, at jeg skal have en vandkilde her, hvor den her fakkel er. Og det vil sige, at jeg skal stoppe vandet i at løbe tilbage. Det vil sige, at jeg skal have et skilt der. Og så skal jeg have et skilt hernede. Fordi så kan jeg sætte en vandkilde der. Og så når de bliver skubbet herind, skeletterne, så får de hovedet i vand. Og så begynder de at svømme. Det er sådan en monster, de fungerer. Okay, så hvis vi så sætter et skilt der, og så ovenover den, så sætter vi en vandkilde mere, og så et skilt, og så en vandkilde, og sådan fortsætter jeg hele vejen op, indtil jeg kommer om til toppen, så vil jeg lige finde ud af, hvad jeg gør deroppe. Men det kan godt være, at jeg skal have den til at stikke op, det ved jeg ikke endnu, det finder jeg lige ud af. Okay, jeg er kommet hertil nu, så jeg lige hopper ned, og så lige laver noget af det sidste her sammen, så vi putter den der på. Og der. Og der. Så burde vi sådan set kunne komme op nu. Sådan der. Så kan vi sætte den der tilbage igen. Okay. Bob. Så tror jeg lige, jeg skal have lidt af det her væk. Fordi så tror jeg, jeg prøver faktisk at lave sådan en glasrør, hvor man kan se, når skeletterne de kommer op. Så jeg skal op til 78. Og se, nu er vi ved 70, så 3, 4, 5, 6, 7, 8, 78, okay, så skal vi have, så vi skal lige have en blok, de skal så gå her, det vil sige, der skal være et, noget, de går på her, den der, den skal så væk, og så skal røret gå op sådan der, og så skal det gå over her. Og det her, det skal også være glas. Det skal faktisk kun være en glasblok her. Så vi kan tage den der væk, og så lave den til glas. Og så skal vi have den der hele vejen ned dertil. Hed, jeg håber, jeg har nok glas. Okay, og så skal vi også have det op her. Og lige så den over på den anden side. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg ved ikke. Nå, det var den der, der var i vejen. Okay. Jeg håber, der er en, der sover. Det ville være dejligt.
okay, vi kan lige, okay, det her op, det kan så ikke være glas, fordi så brænder det. Okay, så vi bliver nødt til at have toppen hen her, det bliver nødt til at være en anden blok. Nu bruger jeg bare lige cobblestone. Har jeg ikke nogen fakler der? Sådan. Men det er jo kun lige tre blokke, der skal være cobblestone på den her måde. Sådan. Så skal vi have glas hen i siderne, således. Vi skal lige have en blok der og sætte glasset på. Sådan. Og så burde vi sådan set bare, nu skal vi bare ind i det her rør, så vi mangler stadig glas på den her side. Men så skal vi så bare ind i røret, og så skal vi sætte skiltevand hele vejen op. Det gør jeg lige. Så jeg får lavet lidt mere. Jeg løb selvfølgelig tør for glas, så jeg måtte sejle ud i verden og finde noget sand. Der var heldigvis ikke så langt til et sted, hvor jeg kunne finde noget. Det der hul er midlertid lukket, så det åbner vi lige igen. Sådan, så skal vi have det dertil. Og dertil. Og så der mangler vi en der. Og de her to, det skal også være glas, men jeg havde ikke lige noget på det tidspunkt, så nu gør vi lige sådan der. Okay. No. Fuckler. Okay. Det burde sådan set være okay nu. Så svømmer de op. Og fordi der er solide blokke deroppe, så tager de ikke skade af at være udenfor. Altså. Så svømmer de op. Og så deroppe, der har en vandkilde lige der, og skubber dem derover, så falder de ned. Så burde de lande hernede. Den her kan vi også godt tage væk nu. Den var til at minde mig om, hvor jeg skulle gå ind før, men det har jeg lavet om. Så den skal vi ikke bruge længere. Lad os se, hvis vi går herind nu. Og herned. Så burde vi kunne se op. Ja, se. Så er vandet deroppe, og så falder de ned og lander på den der blok. Den skal selvfølgelig nok have skiftet ud. Det her, det er ren midlertid. Lad os prøve at tænde for den og se, hvad der sker. Jeg kan jo gå ind og slukke for den igen, hvis det er. Det burde være okay nu. Den burde være klar, sådan set. Så bliver jeg nok skudt på en hel masse, men sådan er det jo med spawner. Så håber jeg ikke, jeg dør henne, så bliver noget værre bøvlet for mine ting tilbage. Okay. Sådan. Tag den der, og så ser jeg komme ud, fordi nu kommer de. Yes. Kom nu ud. Okay. Vi kan sådan set bare lade den være sådan der. Fordi vi skal bare lige se, om han ender her, eller hvad. Se, spawneren er lige under den der blok. Lad os prøve at gå op og se, om vi kan se flere spawner og komme op igennem det der glasrør. Lad os se. Vi skal selvfølgelig nok gøre det mørkere derinde. Der er ikke nogen lige nu. Jo, der kommer en. Hej med dig. Og se, hver gang de får hovedet ind i en vandblok, så bliver de ved med at svømme. Og så skal han gerne komme helt op til toppen, så bliver han skubbet over. Og så falder han ned og lander dernede. Okay. Så det burde være okay. Lad os prøve at løbe tilbage igen og se, hvor meget liv de har tilbage. Og når jeg så er i det rum hernede, det her rum her, så burde de... 2, 3. Okay, det er godt. 1,5 hjert. Det er sådan set fint nok. Så kan vi godt lukke den her. Fordi så burde der komme mange flere. Sådan. Og så lukke der indtil. Bup, bup. Og så sætter jeg lige fakkel, så jeg ved, at det der, hvis jeg skal åbne der ind til, så er det der. Der er også en edderkopsborne herovre, den ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre til. Gør med lige nu. Og så har jeg fundet noget andet, jeg kan lige prøve at vise jer herovre. På lidt længere sigt, så tror jeg, det er noget, jeg vil arbejde med, men for lige nu, så tror jeg lige, jeg vil have den her spawner op og stå, jeg har sat i gang. Men herude i vandet, har jeg lavet en lille søjle for at minde mig om, at der er noget hernede, jeg skal nævne og vise jer. Og så jeg kan finde det igen. Fordi lige hernede, der er en zombiespawner der. Går vi herhen og ned af her, så er der en skeletspawner der. Og så er der en edderkoppespawner der, og en edderkoppespawner der. Og de er alle sammen inden for rækkevidde, så man kan stå og aktivere alle fire af de der spawner. Så det er derfor, jeg tænker, nu markerer jeg lige det her område, så jeg kan finde tilbage her til en anden gang. Fordi så kan det være, at jeg laver en eller anden form for farm, hvor jeg kan få, ikke nødvendigvis XP'ne, fordi der er bedre XP-farme. Men hvis man nu kunne få string og bones og
de der ting fra de monster, så ville det være fint, at det hele det var lige her. Det her det er også alt sammen kun midlertidigt, fordi jeg skal selvfølgelig have lavet heksehytten, den skal jeg have lavet, så den begynder at producere hekse, og så skal hele det her område ryddes, så det hele det bliver vand, ligesom jeg har set mig gøre førhen. Men det er godt at få startet en eller anden form for farm her. Hvorfor er de spawnet, eller hvorfor kommer de ikke hertil? For det vent, kan jeg kigge ned herfra? Jeg kan ikke se. Åh, der er en dernede. Jeg ved ikke, om I så ham. Lad os prøve at se. Skal jeg ikke falde derned? Jeg ser spawnen, den er lige der. I kan se, den flammer op en gang imellem. Nu kommer der selvfølgelig lys ind. Det betyder, at den ikke vil spawne så mange af gangen. Der vil stadigvæk være mørkt nok til, at der er nogen, der kan spawne dernede. Men hvorfor? Hallo? Der kom en eller to. Okay. Nu skyder de efter mig. Det duer ikke. Se, nu begynder de også at dukke op her. Okay, det vil sige, at vi kan nok se flere af dem heroppe nu. Så det er sådan set fedt nok, at have fået den til at fungere. Så kan jeg stå dernede og arbejde med den og flytte ting frem og tilbage og sådan noget. Og nu burde vi så kunne se, at de kommer futtende her. Ja, se, så kommer de. To af gangene der. Det er glimrende at se, at det rent faktisk kan lade sig gøre. At de ikke står i vejen for hinanden, når der kommer en mere der. Okay, og så falder de ned og står dernede og venter på, at de kommer ned og smadrer deres fusser. Glimrende. Jeg er tilfreds. Lad os lige gå ned og nakke dem der. Så skal jeg have lavet nogle bookcases, og jeg skal have sat mit enchantment table herned. Se. Og fordi vi har det her med, at du rammer alle i nærheden, så skal jeg ramme dem ikke så mange gange. Nu har jeg også. Nu begynder jeg at få nogle pile også. Glimrende. Jeg tror, jeg vil gøre det her rum lidt større, og så måske ske flytte min kiste og sådan noget herned. Det må jeg lige finde ud af. Hvis I er glade for at køre, så kig den anden vej nu, fordi jeg bliver nødt til at tynde lidt ud, så jeg kan få noget læder. Ja, vi skal have nogle bookcases dernede. Moo. Ja, så jeg fik et k-hoved af at slå alle de der køer ihjel. Jeg fik ikke helt nok læder, jeg fik kun 42, men vi får resten næste gang, så det er der en grund til at haste med. Lad os prøve at se, hvis vi nu laver papir, så trykker på dem alle sammen, sådan. Og så skal vi lave bøger, sådan der. Og så skal vi lave bookcases. Hvorfor kan jeg ikke lave bookcases? Hvorfor viser den mig ikke det? Okay. Det var underligt. Se, 14, 10, sådan der, 14 bookcases, okay, og så tænker jeg, at vi kan sætte dem op herovre, så nu siger jeg 1, 2, 3, 4, 5, der, og to der, og så skal vi have en der, og så skal vi have en derovre også, så kan vi tage det her, og stille der, og så skal vi så have den sidste lige der, selvfølgelig. Lad os se. Jesus. Så skal vi lige hente nogle af mine ting. Det er simpelthen tilfredsstillende at løbe herop og lave et eller andet, og så se, at skeletterne de kommer futtende op igennem her og falder ned. Det gør de så selvfølgelig ikke lige nu, men det er enormt tilfredsstillende. Lad os se. Vi skal have mit lupis her. Og vi kan også lige tage det her med. Og havde jeg en kiste der. Jeg kan også lige fylde det der op. Sådan. Der er stadig ikke nogen skeletter. Okay, det gør ikke noget. Lad os gå herned. Level 22. Se, nu fik jeg brugt min økse op. Så lad os lige prøve at lave en ny økse. Boop. Sådan. Og så sådan der. Og så laver vi bare noget jern. Og lad os se, hvad vi kan få på den. Unbreaking efficiency 3. Det er så 28. Så kan vi så spære nogle af de her bookcases af. Og se, hvad får vi så? Så får vi 18. Der får vi Unbreaking 3. Det er måske okay. Se, hvad vi ellers får. Kun Unbreaking 3. Nå, så holder den længe i det mindste. Okay, så tager vi den der væk igen. Men nu kan vi i hvert fald stå her og få XP. Og så længe vi er i det her område her, så vil der komme flere skeletter. Det er det, jeg vil sige, hvis jeg kunne tale. Det kan jeg ikke.
Jeg vil få masser af pile og buer og knogler og alt det her. Så det er rigtig fedt. Det er godt at komme lidt længere. Jeg tror, jeg vil stoppe afsnittet her. Så håber jeg, I har nyt at se med. Fra nu og til næste gang, så vil jeg flytte min kiste herned. Jeg vil nok også pynte det her rum her lidt, fordi kønt er det ikke. Men det er en god start, synes jeg. Og så skal vi også have sat en dør i heroppe på en eller anden måde. Sådan så monsterne ikke bare kan vade herind. Men det må vi gøre hen ad vejen, alle de her ting. Det haster jo ikke, vi har ikke travlt. Hej, Squiddy. Så tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv, og så ses vi næste gang. Hej hej.